Topetti er verdens værste bolighej, indtil han bliver sat til at gøre sine lejligheder i stand. Amerikansk komedie lige om lidt. Beautiful. A fucking sink that farts. Frisk er en mild og cremet friskost, der fornyer både de små og de store anretninger. Prøv Buko, når du vil have det friskeste frem i smagen. Bær kurvand. Nyd det naturlige. Body lotion med kollagen. Spar en 10'er, nu 49. Spar en 10'er til. Skin tonic, nu 28. Og skynd dig hen i Matas. De er væk, før du ender det. Værsgo. Ni forskellige Fun Light. Hele Danmarks læskedrik. Min mor siger, Fun er bedst, fordi der er så få kalorier i. Min far siger, Fun er god økonomi, men jeg tager Fun, fordi Fun kan jeg lide. For uden Fun Light kan du nu også få Fun sukkersødet i små flasker. Duracell Extra Power giver ekstra energi. Helt op til 10.000 ekstra trommeslag. Duracell Extra Power batterier varer længere end nogensinde. Knorr sovs og pasta indeholder både pasta og sovs, og der er fire spændende retter at vælge imellem. Knorr sovs og pasta, et let og lækkert måltid. Vi vil gerne en tur til verdens sjoveste land. Sommerland, vandland, Afrikaland, Kina land, eller lille mundland måske. Tjus sommerland? Nej, må vores sommerland være morgen. Tak for det. Få selv din idé til ferien i det store Danmarks katalog. Hold, hold! Har vi fået os et par rigtig gode kopper kaffe i dag, var Mikkelsen? Og nu har vi en lille rumlen i maven. Er der ikke noget, du har glemt, Mikkelsen? Har du ikke glemt din kultur? Det til maven. Kultur, nu også som fire pak med greb eller solbær. Why do birds suddenly appear every time you are near? Kolibri, frikillemus. Pedigree Pal er fodret til hunden, du kræver meget af. Og nu fås Pedigree Pal også i en helt ny og praktisk 500 gram pølse, fyldt med sund kød og alt, hvad hunden har brug for af vigtige næringsstoffer. Bid for bid den samme høje kvalitet som Pedigree Pal på dåse, men i miljøvenlig pakning, som giver mindre affald. Lige til at servere og lige til at spise. Ny Pedigree Pal i pølse. Sund mad på en nemmere måde. Når du bestiller de nye kinesiske retter hos McDonald's, følger der spisepinde med. Vi vil nu lære dig, hvordan du bruger dem korrekt. Er du højrehåndet, så hold en hånd op foran dig, så du dækker af for kineseren til venstre. Er du venstrehåndet, så dæk i stedet af for kineseren til højre. Nu kunne du ikke drømme om at bruge fingrene, vel? Hej, jeg hedder Frederik. Jeg skal ud og flyve med min far. Rejs af mindst to sammen og bestiller og betaler senest 7 dage før, kan I flyve til Danairs eventyrpriser i sommerferien. Hent eventyrbrosyren på nærmeste rejsebureau.
herren. Nej, det er fordi, den er mopsår. Der er festis på tilbud på hverdag også. To pakker Vianetta festis, 20 kroner. Vælg mellem flere varianter.